Ja. Her har vi så et billede af en figur af en nervecelle, og her kan vi så se, at inde i selve nervecellen, som er her, at der er flere positivt ladede kaliumioner end udenfor, at der er færre ladede natriumioner inde i cellen, og der er også færre klorioner inde i cellen end uden for cellen. Og så kan vi så også se her, at vi har nogle negativt ladede proteiner og fosfationer, men de kan så ikke trænge igennem cellemembranen. Og det er derfor, at der kun er et billede af A inde i cellen. Og de store skrevet bogstaver her, det er en indikator på, at der er flere af dem. Så for eksempel her, så har vi flere kaliumioner, fordi det er et større bogstav. Hvis den her cellemembran, den kun er gennemtrængelig for for eksempel kaliumionerne her, så vil kaliumionerne de forsvinde ud af selve nervecellen på grund af den store koncentration, som er inde i selve nervecellen. Og hvis de positive ladninger fra kaliumionen, de bliver fjernet fra nervecellen, så bliver nervecellen negativt ladet. Og forskellen mellem de her ladninger her, det bliver så stort, at kaliumionerne de bliver tilbageholdt inde i nervecellen her. Så kalder vi den her negative ladning, som er inde i cellen, den kalder vi for ligevægtspotentiale. Og i hvile, så er den her nervecelle her, den er mest gennemtrængelig for kaliumioner. Og derfor er så cellens hvilemembrans potential, den er meget tæt på kaliums ligevægtspotential.